Hej, jeg hedder Line Patricia Hansen, og jeg bor midt i Odense Centrum. Jeg studerer kandidat i journalistik, som jeg lige startet på, og har en bachelor i medievidenskab, men også egen erfaring. Jeg har tilegnet mig med min egen Instagram-profil, hvor jeg har lidt over 10.000 følgere på content, jeg har kreeret forskellige steder, både på min egen Instagram, hvor det primært har været samarbejder, jeg har lavet content i forhold til, men også har haft et studiejob i en isbutik her i Odense, hvor jeg lavede content, blandt andet har været ude og besøge en bondegård, hvor at vi havde økologisk mælk, som vi brugte til isen, hvor jeg var ude og besøge ham og hans køer og fik lavet noget masse content, som blev resulteret i blandt andet det her opslag her. Kommer jeg lige husets anden beboer her. Og så bor jeg i egen lejlighed med husets anden beboer her, Melle. Jeg har haft alt fra 7 ørkenrotter til 21 dværghamster til 2 guldfisk til 2 undulater, 2 kaniner. Jeg håber, at den her korte videoansøgning har skabt noget interesse, og så håber jeg, at vi måske ses til en samtale. Og til slut så er det mig og den her flotte fyr at sige farvel, og så håber jeg at høre fra jer. Hej.